Sodavand. Ja. Det er virkelig. Men det er fordi, hvis man kan snakker, og så når hun så snakker, imens hun bruger, så stopper hun op imellem bruger, så stopper hun. Der skal jo og så må hun stoppe sin gode. Der har også stor problemer med jeg synes, der går jeg nåede ham, at der bliver mindre musik. Jo flere vi får folk, jo flere det var da ærgerligt sagt. Det kunne ellers godt, at det kommer, ikke? Midt af det. Jeg sagde ikke noget. Du kunne godt lige have taget det med til ned. Det er måske ikke. Den har stået i nogle måneder, den har flere knippet. Så den skal bare lade den op og gå et par uger af, og så bliver det sådan på det. Hvis det ikke er os, der får det, Vi har ikke tid til at rige. Det er for meget, ikke? Det er mange af dem. Ej, den ene er udlånt til næste år, og det går rigtig godt. Så vi håber på, at det er noget, vi gerne vil have. Men ellers så har jeg... Kan du huske nede af Araber? Ja. Den har vi jo selv lavet. Den købte vi jo fra marken af. Fint, 2 liter. Godt. Den er jo